Anders og Claus er glade for deres nye elefant, Jumba. Anders er elefanternes dyrepasser, og Claus hjælper ham med træning og pasning. Nu skal der trin for trin lægges en strategi for Jumbas familiesammenføring med Medu, Syneni og Sandrine. For når man sætter elefanter sammen, kan man rent faktisk kun håbe på det bedste og frygte det værste. Der bliver nok at se til for de to mænd. Nå, Anders og Claus, er resten op til jer, hva'? Ja. Det er det, og det bliver noget af en opgave, tror vi. Men altså en spændende opgave, det skal nok gå. Hvad siger du om hende? Jamen altså lige nu, der er hun lidt op at køre. Men nu får hun lov til at være alene inde i stallen. Vi lukker de tre andre ud lige om lidt. Og så kan vi lige se, om ikke hun falder lidt til ro. Og hvad er så næste punkt på dagsordenen? Ja, næste punkt på dagsordenen, det er først og fremmest, at vi skal have hende ned i den anden ende af stallen, så vi har chance for at få de andre ind i aften. Og så derefter, så er det at prøve at få hende ud i baggården herude. Og gå alene og så vende sig lidt til de andre, hvor de kan gå og snuse til hende. Claus, du har også gang i æblerne allerede. Ja, men det må du ikke så glad ved jo. Men det kommer nok. Men nu er det jo et spørgsmål om tid, så skal du til at fedte dig ind, ikke? Jo, men det skal jeg nok. Det er hun god til. Men hun er god til at træne, ikke også? Jo, hun er god til at træne. Hun kan, alle de ting, vores egen kan hun også. Så det er dejligt, at man kan bare fortsætte. Ja, det er rart, at I ikke skal starte forfra. Det er præcis, ja. Er I nervøse over, når vi skal sætte sammen, tror jeg? Nej, ikke nervøs. Altså, selvfølgelig er det der noget, man lige tænker på, fordi vi har overhovedet ingen anelse om, hvad der kan ske. Nej, det vil tiden vise. Ja. Men du kunne snakke, hvor hun fik det blot. Ja, det er sandt. Kan du snakke? Kom.